Jamen, velkommen alle sammen. Klokken er 2, og jeg tænker, vi går i gang. Velkommen til dig, Peter Mørk Eriksen. Du er CEO i Bioporto, og du har lovet at stille op i dag. Ja, det er tusind tak. Ja. Tak for at give mig muligheden. Så var der jo et fjernsyn den anden aften, så i stedet for, at vi skal høre det på et minut i TV2, så synes jeg, det var bedre, at vi lavede sådan en deep dive her, hvor vi lige prøver at ligesom komme ind til kernen af den her COVID-19 quick test, fordi der flyver så mange ting rundt, både med konkurrence og vacciner og produktion. Så jeg tænker, at det her er en god lejlighed til ligesom at lave det, vi kalder et deep dive ind i det. Og som sædvanligt, Peter, så er I jo 853 millioner kroner værd på børsen lige nu, jeg tjekker det. Så det er jo fantastisk. Ja, det var jo... Velkommen, Peter. Vil du ikke prøve at sætte scenen, sådan at dem, som er med her, de ligesom forstår, hvad det er, vi er i gang med her på COVID-19? Jeg tænker, vi starter her. Ja, det er helt rigtigt. Sådan bare lige for dem, der ikke var med i sidste uge, så det, vi er i gang med, det er at lave en point-of-care-test, altså en test, der kan bruges og forhåbentlig med rigtig gode sensitivitet og specificitet. Og som jeg sagde, så forventer vi, vi indsamler i øjeblikket samples på UC Davis i USA, og forventer at teste dem midt mellem den 15. og 20. december. Og så kommer vi til at se, er det virkelig så godt som det, vi har set i laboratoriet? Det er jo altid væsentligt. Vores er noget anderledes, så hvis du lige kunne springe en over til side 4. Sådan bare for at fortælle, fordi der er så mange ting, og så mange ting, der florerer ude i verden. Hvad er en antigen-test? Og en antigen-test er vidt forskellig. De fleste af de antigen-tests, der er derude i dag, de måler det, der hedder nuclear capsid-proteinet. Og det er den røde linje. Det, der er lidt inde i selve viruset, det, der er problemet, det er ved de tests, det er, at det er samme fundament for en masse andre viruser, så du i og sig har en mulighed for at tage fejl. Hvis vi kigger på det, som alle kender og SSI bruger, så hedder det en PCR-test. Det er den røde dernede. De måler på selve det, der hedder RNA, og derfor meget mere specifikt til lige netop COVID-19. Vi skal huske, at COVID er en familie af virer. COVID-19, det er det, som vi i dag den pandemi, som vi i dag slås med. Det, som vi vil teste, og der er en enkelt anden amerikansk, der har lige fået en godkendelse. Det er det, der hedder Spike 1, som I kan se, det er den gule. Det er også meget dedikeret kun til det, der hedder SARS-CoV-2, og det, vi kender som COVID-19. Og for en illustration af, hvorfor er det, der hedder et spike-protein, som vi fokuserer på vigtigt, det er, at alle de vacciner, som i dag bliver lavet, de fokuserer på S1 og S2, og det er det samme, som vi laver diagnostiske test på. Så vi håber på, at den specificitet og sensitivitet, vi har set i laboratoriet, det er den samme, vi får, når vi skal i gang med UC Davis. Og den er specifik til det, vi betragter som COVID-19, hvorimod de andre antigen-teste kan måle andre virer, der er i samme familie. Så det er en af årsagerne. Så er der en anden ting, vi går til den næste side. Fordi jeg kommer til at snakke om, at vi har fundet nogle antistoffer for spike 1 og 2. Det betyder ikke, det er en antistoftest. Vi bruger antistoffer til at måle det aktive virus. Og der er en masse mennesker, hvis I kan kigge her til højre på jeres PC'er. En antistoftest, det er i og for sig de antistoffer, man kan måle 7-11 dage efter, man har været smittet. Så begynder kroppen selv at lave sine antistoffer. Og antistoftesten, det er jo bare en test, der fortæller, at du har opbygget immunforsvar mod COVID-19. Hvorimod det væsentligste og langt det væsentligste i pandemibekæmpelse, det er at finde den aktive virus, og det er det, vi beskæftiger os med. Så Peter, må jeg spørge, det her med tolerance, der har været dig, og der har været Falk topchef, og der har været alle mulige, der har været ude og tale om det her med de offentlige kontra de private test.
Kan du ikke lige prøve lige at fortælle om, hvor du står i den debat? Fordi det er jo det, du ender og rører ved her. Ja, altså jeg tror på, at nu skal jeg jo ikke tale ondt om nogen andre. De andre antigen-tests, som er i det danske marked i dag, det er det, der hedder nuclear capsid-test, hvor de ender at teste selve viruset, altså den røde, som er en fælles for alle virer, der er i covid-familien. Hvorimod vores spike er dedikeret til SARS-CoV-2, altså det, vi kalder covid-19. Så vores bør være meget mere specifik, så vi tager ikke for eksempel, hvis HIV for eksempel er en i covid-familien, så vi fanger ikke dem, vi fanger kun dem, der i og for sig er syge af covid-19, og det er det, vi håber på, at kan vi vise sammen med Syddansk Universitet. Okay. Så det er forskellen, men der er pro og kon ved alle sammen, og det skal man også vide med PCR-måde. Altså, det, der er væsentligt, det er at få del i den aktive virus. Vi ved, at PCR, og det kan man læse på sundhedsmyndighedernes hjemmesider, at når virus er blevet inaktivt efter en periode, men stadigvæk er i kroppen, så vil du med PCR højst sandsynligt blive målt, som om at du er covid-19-positiv. Så der er pros og cons på alle de her, og det er det, jeg tror, at det også Falk og de andre, de siger, lad os nu lige kigge på det, fordi det er lidt mere nuanceret end den simple regnestykke, som SSI har lavet. Ja, men det de jo også er ude efter, i hvert fald de offentlige parter, det er jo den her tolerance, der er i de her tests. Det skal du måske også lige adressere, fordi det er rigtig svært for en investor at forstå, om det er en diskussion, man egentlig skal være bekymret for eller ej. Forstår du spørgsmålet? Er det bare mig? Ja, jeg forstår, det er tolerance, det kan forstås på mange måder. Hvad refererer du til, Tue? Jamen, jeg refererer til, når, om testen virker. Fordi det er jo det offentlige ligesom siger med hele kviktest-genren. Det virker ikke, fordi tolerancen er for høj. Ja, men det tror jeg simpelthen ikke er sandt. Altså, fordi hvis vi kigger på det, som vi for eksempel gør, så skal jeg ikke være dommer over alle de andre antigen-tester, der er der, der måler en anden metode end os. Vi måler et spike, ligesom de måler på RNA'en, som også er et spike. Ja. Så er fuld overbevisning, at vi vil have nogenlunde samme resultater. Forskellen kan være, og det vil jeg da meget gerne sige, forskellen kan sagtens være, at fordi du måske kører den i en PCR-maskine 8 timer, kan finde det, der hedder virer, som er 2 minutter gamle, hvor jeg tror på, at en af de ting, som vi ser, det er, at du nok skal have en vis portion virer, før vores giver udslag. Ja. Så okay. Det er forskellen. Så det er forskellen, okay. Ja. Så er der en, der spørger her, er BioPorto de eneste, der pt. Måler på en spike i en antigen-test? Nej, det er det ikke. Altså, som jeg sagde, der er et selskab, som faktisk lige har fået en FDA-clearance, eller en EUA, nu skal jeg være præcis, på en spike, som er et instrument. Og forskellen her, det er, at ved os, der har man ikke behov for et instrument. Så der er andre, der går den her vej. Men altså, jeg også blev spurgt om, som ikke kom med i TV2, det var, at jamen, er det ikke farligt, at jeg ikke er den første, så siger jeg nej, fordi jeg tror, der er mange milliarder test det næste års tid. Så det er jeg ikke bange for, fordi jeg har en produktionskapacitet lige i øjeblikket, som hedder max. 1 million test om måneden. Derudover, så, som jeg også sagde i sidste uge, så kigger vi selvfølgelig efter partnere, der kan tage nogle af de områder, der er vi simpelthen ikke store nok, som kan hjælpe os. Så jeg mener sagtens, at der er plads til os alle sammen. Ja, og nu er vi det, Peter, fordi det tror jeg også er en anden ting. Nu har der været de sidste halvanden uge, er der tre forskellige, der er kommet ud med en form for vaccine mod covid-19. Og hvordan passer, altså hvordan ser du så verdensbilledet for BioPorto efter det? Fordi vil der stadigvæk være behov for det her? Jeg ved godt, at du måske gentager dig selv, men jeg tror, det er vigtigt at få slået fast, hvordan du ser verden med det? Ja, sådan som jeg ser verden, så er det sådan, at hvis jeg hører på
Lægemiddelstyrelsen, at de forventede en gang i sidst i første kvartal at begynde at vaccinere. Og det er således, at du får, hvis du skal have skabt flokt immunitet, som er det, man prøver, og det prøver man også med influenza og andre, så skal man op og have vaccineret over 50% af befolkningen. Og inden vi har fået gjort det, så tror jeg, så er vi i slutningen af næste år. Og derudover, så tror jeg stadigvæk, at der vil komme nogle mutationer i det her. Og der er det jo væsentligt for os at kunne meget hurtigt ændre vores test, så vi kan fange de her mutationer. Lidt ligesom i dag, hvis vi kigger i hele verden, hvor mange influenza-test bliver lavet i hele verden i dag. Det er rigtig, rigtig, rigtig mange. Mm. Det er vel worldwide over 1 milliard test, influenza-test, der bliver taget. Så jeg tror faktisk, at det her kommer til at se den her store shine i 2021. Men derefter så bliver det et ganske almindeligt produkt, hvor man tester for covid. Okay. Der er en masse spørgsmål her, så dem tager vi lige, Peter. Hvor langt er der igen, før der indsendes ansøgning til FDA? Jamen altså, hvor langt der er igen, det er, at vi tester her sidst på året i år, som jeg startede med at indlede, og så går vi i gang med det skrivearbejde, der skal til. Og derved så stopper mit commitment og siger, at vi sender noget i første kvartal, og så er det jo afhængigt af myndighederne, både i Europa, i Danmark og i USA, fordi det er de tre myndigheder, vi samtidig kommer til at sende en ansøgning ind til. Okay. Og der er også en, der spørger her, hvor hurtigt kan det så gå for, at det rammer markedet? Altså jeg tror, at vedkommende tænker på første salg. Jamen det bliver også i første kvartal, fordi vi har allerede på det tidspunkt, hvor vi sender ind, så går vi i gang med at producere alt det, vi overhovedet kan, så vi er klar, når vi får de respektive godkendelser. Og det er forholdsvis simpelt. Det eneste, der skal ændres på de bokse, som vi kommer til at have produkterne i, det er de labels, der skal sidde på det. Det lyder meget simpelt, men det er en hård proces med myndighederne. Men så kommer det i gang, og så begynder vi at distribuere det. Mm-hmm. Okay, så Q1 er dit umiddelbare svar. Ja. Jeg tror også lige, vi er nødt til for dem, som hører om det her første gang, lige at nævne, hvad prisen er for en vaccine. Eller undskyld, for en test. For en test. Ja. Det kommer til at koste $15-20 per test. Det mener vi er et attraktivt marked, og det er også attraktivt for os, fordi hvis vi kigger på vores pris, jamen så er der et rigtig godt dækningsbidrag også på det, og der skal vi så betale lidt til Syddansk i forhold til den aftale, vi har med dem, som har været med til at udvikle antistoffet, som vi bruger. Så det tror vi bliver en rigtig god forretning, og det er prissat ordentligt. Altså, vi tror på, at hvis man skal ud andre steder end USA og Danmark og Europa, jamen, så skal vi have en ordentlig prissætning, og vi kommer til at have den samme prissætning worldwide med det her. Og hvis vi kigger på det, jamen, så kommer det til at fungere som en graviditetstest, og det kommer til at også fungere lidt som de tests, som bliver lavet i dag til influenza. Så vi mener, det er en fair pris. Jeg ved godt, at der er mange, der betaler 500-700 kroner hos en partner, der laver testene. Og det kan jeg jo ikke forholde mig til. Jeg kommer til at sælge det til alle de her partnere til omkring $15-20. Ja, og der er en, der spørger her, er det så en højere eller en lavere pris end de andre antigen-test? Jeg tror, det må jo være et hypotetisk spørgsmål, men, fordi det ved vi jo ikke endnu, men hvad tænker du der? Jeg ved, hvad den der, som er en lille maskine i USA, koster. Den koster $50, så det er en lavere pris. Okay. Og så er der en, der spørger til dækningsbidraget. Det er også, det er jo fair nok, hvis du ikke vil svare, men umiddelbart tænker man, at det må være meget højt. Jamen, altså, det er det jo. Altså, hvis vi tænker på, der er jo sådan en masse udviklingsomkostninger i den her forretning. Det ved vi jo fra vores nyere test, at det koster mange penge at komme frem til målet, og derfor så skal vi jo have en forholdsvis høj dækningsgrad.
Og i vores forretning ligger det altid mellem 80-90% i dækningsgrad. Okay. Skal vi lige prøve at tegne sådan en tidslinje sådan frem nu, fordi man kan sige, at vi står her den 25. november, og hvis vi skal på markedet i første kvartal, så er der jo en masse ting, der skal ske. Jeg tænker produktion, aftaler, afsætning osv. Kan du prøve at give et billede af, hvordan I arbejder med det? Ja, altså produktionen har vi jo arbejdet med siden sommer, så der har vi allerede lavet aftaler med en fabrik i England og en i Tyskland, som kommer til at producere det meste af produktet, altså vores strips. Og det, de gør på vores strips, det er i og for sig, lyder det meget simpelt, de printer i og for sig et antistof på de her strips, og det er det antistof, som vi har fundet ud af virker. Der har vi lavet en aftale med to leverandører, så produktionsmæssigt, og det er det, jeg siger, med de leverandører, vi har, jamen, så snakker vi om makskapacitet på 1 million test om måneden. Og det er i og for sig sammen noget, vi kan gå i gang med fra januar måned. Vi har allerede produceret en del, jeg vil skyde på, vi får omkring 100.000 allerede i begyndelsen af december. Så vi er i fuld gang med det. Hvis vi kigger på partnere, jamen der snakker vi jo med partnere i forskellige verdensdele omkring et eventuelt samarbejde. Og det er jo klart, at deres udgangspunkt, det er det, der sker der sidst i december, mellem den 15. og 20. december, hvor vi får de kliniske data. Hvor godt ser det egentlig ud? Men vi er allerede i gang med at tale med nogle af de partnere, så vi er klar til at lave et samarbejde med dem. Okay. Så det er vi også i gang med, og så selvfølgelig så tror vi selv, at vi har noget netværk i det, der hedder den ældre sektor i USA, hvor vores CMO har et godt netværk kvad hele hans rostid, og det er jo nogle af de ting, som vi har tænkt at penetrere. Men vi bliver meget fokuseret i begyndelsen på at lave en niche-strategi og tilbyde til nischer, vi ved, vi har kapacitet til at levere. Vi kommer ikke til at sprede det ud til alle, fordi så bliver vi straks ikke set særlig seriøs, hvis vi kun kan levere 1 million test om måneden. Nej. Og bare lige det regnestykke, du jo egentlig serverer for os der, det er, at det her det koster 15 dollar, og du kan producere 1 million, det er 15 millioner dollar om måneden, hvis om alt går vel. Altså i revenue til BioVorto. Er det rigtigt forstået? Ja, og så skal der betales lidt til sygedags, og det kan jeg ikke fortælle dig om, hvor meget det er. Men der skal betales til sygedags, og så har vi nogle omkostninger ved det. Så hvis de her ting lykkes, og vi kommer ud med de her positive resultater, som vi håber på sidst i december, jamen så kan det her blive en rigtig god forretning. Absolut. Ja, og hvad er det, der kan gå galt? Fordi det synes jeg er svært at have en fornemmelse af. Jamen det er altid sådan, når man laver test af ting og laver det i laboratoriet, jamen så er der ikke nogen af det, der hedder menneskelige fejl involveret i testmekanismen. Det, der jo er væsentligt, det er jo, at når man får det ud til UC Davis, så er det, at man giver den en protokol, og så skal de i og for sig følge den. Er det så simpelt, at de får taget det på den samme måde for den rigtige prøvemateriale samlet op? Det er altid meget væsentligt. Det er meget nemmere, når man sidder inde i laboratoriet. Og det er derfor, når jeg blev spurgt om, hvordan er sensitiviteten og specificiteten, jamen det er ikke relevant, fordi at den er 100-100 i vores laboratorie, og det er den selvfølgelig ikke, når den kommer ud blandt rigtige mennesker. Nej, okay, cool. Der er en, der spørger her, kan produktionen skaleres, er det ordentligt spørgsmål. Det er jo sådan lidt i relation til 1 million doser i januar, februar. Kan man så forestille sig nogle spring i løbet af året, hvor det kan blive meget mere, for eksempel? Absolut. Jeg kan sige, at vi forhandler med to andre. Jeg nævner de to, som vi har fået på plads for at ikke love mere, end jeg kan holde. Altså, vi forhandler med to andre. Problemstillingen det er jo, at det med at printe på ting og gøre, der er jo masser af andre antigen-tester, der er nogle store virksomheder, der har taget en masse kapacitet,
Men ja, det er da vores forhåbning, at vi kan lave væsentligt flere. Men jeg fortæller om, hvad er det, vi har i hånden i dag af produktionskapacitet. Men det er ikke ensbetydende med, at vi ikke vil fortsætte med at prøve at finde kapacitet på markedet. Nej, cool. Bare lige helt konkret, hvornår hører vi fra Bioporto igen? Altså, hvad er næste ting, der kommer fra Bioporto? Der kommer selvfølgelig Q4-regnskab, det ved jeg godt, men det var nok det, jeg regnede. Oh, det kommer for sent. Altså, jeg går ud fra, at og jeg håber jo, det er en julegave, at vi annoncerer de resultater, de kliniske resultater, vi har set på UC Davis. Det er absolut min forventning, at vi annoncerer det. Og ja, vi kommer til at annonce det, om det ser dårligt ud, hvilket vi ikke håber, men også, at det ser godt ud. Så vi har forhåbentlig et punkt, som hedder lige omkring juletid, at vi kommer ud med at sige, det er sådan, de preliminære resultater ser ud, når vi tester det på et hospital. Og vil I så også der ligesom give os sådan lidt som markedet en mere, måske lige styre vores forventninger lidt i forhold til, hvad vi kan forvente os af 21, eller hvordan tænker du om det? Ja, altså det, jeg går ud på, at altså vi sidder jo løbende her, altså vi skal stadigvæk huske på, at vi er en forholdsvis lille organisation, og vi vil gerne informere så meget som muligt, men vi vil også gerne informere så korrekt som muligt. Det er klart. Så vi sidder jo selvfølgelig og kigger på markedet, og i øjeblikket vi sidder og kigger på, hvor hurtigt tror vi egentlig, FDA kan gøre det her, hvor hurtigt vil CE, altså få et CE-mærke. Og så til sidst på vores liste er selvfølgelig Lægemiddelstyrelsen, for det ser ud som om med vaccinerne, det hørte jeg i hvert fald, at de sagde i går, at selvom vaccinerne er CE-mærket, så vil Lægemiddelstyrelsen ind over og også have deres besøg med, om det skal godkendes til Danmark. Og det bliver højst sandsynligt også tilfældet i morgen. Det lyder rigtig spændende. Er der et sidste spørgsmål, så er det nemlig nu. Så der er en, der er ved at skrive noget her. Der er en, der spørger her, om det er korrekt forstået, at salget vil ske via jeres organisation til partner. Altså, hvordan hele selve salget bliver struktureret, tror jeg er spørgsmål, i forhold til partner. Ja, altså det vil ske både og, vil jeg sige. Det vil ske via partner til højst sandsynligt nogle af de større lande, fordi at der har vi nok ikke den kapacitet, og kan ikke nå at opbygge den kapacitet, hvorimod mindre regioner vil vi meget gerne stå for selv med den organisation, vi har i dag. Og der er også et spørgsmål, der opfølger op her. Har I en organisation relateret til partner? Vi har jo partner, og det har vi jo kvæg. Hvis man kender Bioporto, så har vi jo allerede partnerskaber med Roche og Siemens i forbindelse med vores nyere test, så de er klar, når vi får forhåbentlig clearance af vores produkt i USA næste år. Det er modtaget. Peter, tusind tak, fordi du stillede op. Vi tager de her tidspunkter, og hvis der bliver brug for det, så tager vi altså et mere, fordi jeg tænker, det er så spændende, det der sker i markedet, og det forandrer sig hele tiden. Altid velkommen. Rigtig godt. Og tusind tak for de mange spørgsmål, og vi lægger det her op på vores Facebook og LinkedIn lige om lidt.